godmorgen, eller god formiddag, god fredag i hvert fald. Vi nærmer os en weekend. Det her, det er Sofa News, et undervisningsprogram fra Sofaskolen, der handler om medier, nyheder og journalistik. Og jeg hedder Aslak, jeg er lærer. Og hov, der skulle vores navne jo have stået her. Kan jeg vide, hvorfor der kom sådan en grimmerjan op der? Og ved siden af mig, så står Svend. Og Svend, du er chefredaktør, det kan du lige fortælle, hvad er for noget, mens jeg kigger på, hvordan vi får grimmerjan væk. At jeg er en grimmerjan. Jeg er chefredaktør på ungdomsmediet Koncentrat, der laver nyheder og journalistik ud til brug i skolerne med opgaver til, så det er let at bruge. Og, Yes, og du kan være med i udsendelsen ved at gå ind på menti.com, og så bruger du koden 38 66 95. Alt hvad du svarer, det er anonym. Vi kan ikke tracke dig, og vi sælger heller ikke dine data. Men velkommen til. Vi tjekker lige af, eller krydser af, som man siger, eller krydser ind, eller krydser til, tror jeg. Ja. Vi kan ikke se dig, naturligvis, men vi vil gerne lige vide lidt om, hvilken klasse du går i. Og altså, går du ikke i hverken 7., 8. eller 9., så er det helt okay. Det kan være 10., det kan være gymnasiet, det kan være 6., eller det kan være, at du er en helt almindelig mediebruger, der sidder og kigger med på det her program. I er alle sammen meget velkomne. Og det ligner, at det er 8. klasserne, der er i klart flertal her. Det er faktisk en lille kamp mellem 7. og 8. Anyways, vi kan se ned i hjørnet, at den tæller op, og I er ved at komme med. Det er fedt. Tak for det. I dag skal vi starte med noget, der hedder en berigtigelse, Svend. Ja. Vores første spørgsmål, quizspørgsmål til jer, det er, hvad I tror, en berigtigelse er. Er det et juridisk udtryk for at have mere ret end andre? Er det mediernes måde at rette en fejl på? Er det, når man disser nogen for at have taget fejl? Eller er det, når en journalist tjekker sine kilder en ekstra gang? Og der er altså kun et af de her svar, der er korrekte. Og det er ikke sådan et svar, hvor man kan have forskellige meninger. Det her, det er et faktaspørgsmål. Mm. Og Svend, indtil videre så er der en overvejende del, der mener, at det er mediernes måde at rette en fejl på. Ja, men det ligger lidt i konkurrence med det her, når en journalist tjekker sine kilder en ekstra gang. Du er jo journalist, og du er også chefredaktør, så du skal næsten være den, der har lov til at sige, hvad er det rigtige svar, og hvorfor stiller vi det her spørgsmål i dag? Ja, det rigtige svar er, at en berigtigelse, det er mediernes måde at rette en fejl på. Og man kan sige, der var jo også det her, om det handler om, at når en journalist tjekker sine kilder en ekstra gang. Det er ikke det rigtige svar, men hvis en journalist tjekker sine kilder en ekstra gang, så kan det være, at han undgår at skulle lave en berigtigelse, som vi skal lave nu. Fordi vi skal lave en berigtigelse her, fordi vi lavede en fejl i går. Jeg stod her og fortalte om, at den her artikel, som I kan se her, den byggede på den pressemeddelelse, som I kan se til venstre. Hernede, der kan I se mig stå i går og kloge mig. Men artiklen byggede ikke på den her pressemeddelelse. Det var noget, jeg havde misforstået. Så derfor så laver jeg nu en berigtigelse og siger, at jeg har lavet en fejl. Og hvis nu vi ikke selv havde opdaget det her, fordi det gjorde vi faktisk, og så tog du selv kontakt til journalisten. Hvis nu man opdager, at der er begået fejl i medierne, eventuelt noget, der påvirker en selv, og jeg skal lige have den her grimmerjan væk igen. Hvad er det så, man kan gøre? Journalister arbejder jo hver dag under deadlines. De skal have hurtige nyheder ud. Og det går tit ret stærkt, og selvfølgelig gør vi os alle sammen umage på de forskellige medier. Nogle gange kommer det til at gå lidt stærkt, så laver vi en fejl. Hvis vi så opdager det, så kan vi enten gå ind og skrive en rettelse, hvis det er en netmedie, eller hvis det er en printavis, så kan vi skrive dagen efter, at vi kom til at lave en fejl i går. Og nogle gange så ved man ikke, at man laver en fejl, før der er en læser, der henvender sig og siger, at der er så et eller andet galt her. I det her eksempel, vi lige står og berigtiger nu fra i går her, der opdagede vi selv, at vi havde begået en fejl. Og vi er videre til det her spørgsmål. Hvad er pressenævnet for noget? Fordi spørgsmålet er, hvad kan man gøre som mediebruger? Ja. Det er jo det næste. Hvis man mener, at der er nogen, der skriver noget om en, som er forkert, et medie har lavet en fejl omkring en. Eller om andre. Så kan man jo selvfølgelig starte med at brokke sig til medier og sige, kan I ikke lave en berigtigelse og sige, og indrømme, at I har begået en fejl? Og hvis nu mediet ikke vil gøre det, så kan man klage til det, der hedder pressenævnet. Men hey Svend, det ved de altså faktisk godt. Præcis. Ja. Og det er faktisk bare at gå ind på pressenævnet.dk, og så er der en vejledning til, hvad man kan gøre der. Så sidder der en masse der, og så kan de idømme mediet og sige, I bliver nødt til at gå ud og lave en berigtigelse, fordi at ham, der har klaget, han har faktisk ret i sin klage. Og nu er I vores pressenævn, der skal bedømme, hvordan var den fejl, vi begik. Hvis I lige rater de her betegnelser for, hvordan det egentlig, hvad I synes, den her fejl, fordi der findes store fejl og findes små fejl, men alle fejl, de kan sådan set indklages til pressenævnet. Og dum fejl med den slags sker, okay, når bare det bliver rettet. Major fuck up, ubetydelig detalje. Okay, jeg synes selv, vi lå nogenlunde på linje med det, som vores pressenævn
derude, vores fredags elevpressenævn derude, de siger. Det vil jeg sige, men faktisk lige da jeg opdagede, at vi havde begået den fejl, der synes jeg faktisk, det var major fuck-up, fordi det er da pinligt at stå og lave fejl. Jeg hader at lave fejl og prøve at undgå det. Så man følte som en major fuck-up, så er der lige gået en dags tid, man lige har sovet på det, så kan man måske godt sige, okay, der er jo ikke nogen, der er døde. Det er ikke verdens største fejl. Nej, og ham journalisten, der gik ud over, han var også okay med det, bare vi kom med den her berigtigelse. Og nu skal vi så videre, men så fik vi faktisk vendt til noget undervisning om medier og fejl. Og nu skal det jo også lige handle om jer, fordi hvilke medier skal du bruge i dag, lyder næste spørgsmål. Og man kan vælge flere, og det kan jo sagtens være, at der er andre medier, I kan komme på, som I vil bruge, som vi ikke har taget med. Men det her, det er altså spørgeguiden i dag. Sociale medier, den lægger sig helt klart i front med det samme. Svend, hvorfor har vi stillet det her spørgsmål? Det er jo for at vise på svarmulighederne, hvor mange forskellige medier der er. Et medie er ikke bare en radioavis, eller en avis, eller Facebook. En bog kan være et medie, en podcast kan være et medie. Det er en medie handler i virkeligheden om, hvad man kommunikerer igennem. Og der er mange ting der. Så det er ret bredt. Ja. Yes. Og i nyhedsoverblikket, der bruger vi jo aviser, trykte aviser, til at få et overblik over dagens nyheder. Dem kører vi lynhurtigt igennem, sådan så I har mulighed for at sige, hvad for en af de her aviser, der I synes, der henvender jer bedst til jer. Lige præcis. Man kan sige, at vi skærer alle de sociale medier fra nu i resten af programmet her. Nu handler det om de journalistiske medier. BT's overskrift er, Dennis eller må ikke være død forgæves. Det er faren til den 36-årige, der døde af coronavirus, der fortæller om det. Det må det ikke være forgæves. Yes. Jyllandsposten? Jyllandspostens forsidehistorie handler om, at der er pres for, at der er flere, der skal testes for coronavirus. Fordi nu kan vi teste mere. Hvem skal testes? Og så har vi en broadsheet-avis, altså en af de store, der fylder rigtig meget, dobbelt så meget som tabloidstørrelserne. Det er weekendavisen, der kommer kun om fredagen. De handler slet ikke om corona på forsiden dengang. Det handler om en diskussion, der er i et stort kunstnerisk råd, der hedder... Akademisk Akademi, er det ikke? Nej, hvad hedder de? De hedder... Præcis. Nej, nu skal vi ikke lave fejl. Det er det, der hedder Det Danske Akademi. Det Danske Akademi, ja. Der har været noget ballade der. Der bliver ikke bygget så mange hoteller for tiden, på grund af coronakrisen, det skriver Børsen om. Og så er der endnu en broadsheet-avis, Politikken, den kommer altså hver dag. Ja. Og det er ikke dronning Margrethe, der er billede af. Nej, deres forsidehistorie øverst her er, hvor er de sindslidende, det er, bliver de sindslidende overset under coronakrisen. Yes, og Berlingske. Coronavirus har ikke ført til overdødelighed i Danmark. Det er jo en positiv nyhed, må man sige. I går havde vi jo om konstruktive nyheder, som ikke er det samme som positive nyheder nødvendigvis. Så har vi Ekstra Bladet med en rigtig kioskbasker. Afsløring. Statens skandalesalg. Vaccinebrøler. Coronamiddel udvikles i Danmark, men det går ikke til Danmark. Og den sidste, det var dem, vi kom til at lave en fejl omkring i går. Information. Præcis. De har også Det Danske Akademi og hele den her krise, der er på forsiden, ligesom Weekendavisen har. Alright. Og Svend. Vores elever, de er ikke i tvivl. BT Ekstrabladet henvender sig helt klart mest til dem. Alright, der er noget, I kan lære der, fordi Koncentrat er jo et medie til jer. Så tak for det her, den her lille fokusgruppe. Og det leder os frem mod dagens tema. Medier i alle størrelser, for det her det er jo nogle ret store medier, landsdækkende. I er sådan set også landsdækkende, men vel ikke et stort medie? Nej, vi er ikke et stort medie, I er Koncentrat. Og det, vi skal tale om i dag, det er de forskellige medier, der er, hvilke typer der er, og selvfølgelig også, hvem de henvender sig til, fordi der er jo stor forskel på, hvem store medier henvender sig til, og hvem små medier henvender sig til i forhold til deres målgrupper. Og vi får en gæst med på Skype, og det er Vera Mosbæk Ibsen, som er chefredaktør på et mindre medie, men som også er landsdækkende. Det kommer vi tilbage til senere. Ja. Public service, Svend. Ja. Hvad er det nu, det er for noget, det her begreb? Det er jo sådan noget... Endnu et af de her engelske ord, der er kommet ind i dansk, ikke? Faktisk så prøvede kulturministeren engang at udlove en kasse øl til den, der kunne finde et godt dansk begreb for public service, men det lykkedes ikke, så det hedder stadig public service. Men hvad betyder det egentlig? Og det ser ud til, at eleverne de mener, at det enten er offentligt betalte medier, eller at det er skoler, sygehuse og plejehjem. Lad os prøve at se engang, hvad det rigtige svar er. Det er offentligt betalte medier. Er I offentligt betalte, Svend? Man kan sige, at vi har fået noget offentligt støttemidler til at starte vores medie op, Koncentrat op. Men i det daglige, der er det ikke det offentlige, der betaler os. Der er det skolerne, der abonnerer. Så kan man så sige, hvem betaler skolerne? Det gør det offentlige jo langt den ad vejen. Ja. Her er nogle tal, som du godt lige må lynhurtigt fortælle, inden vi går videre, hvad det drejer sig om.
De danske politikere har valgt at bruge en masse penge på at støtte danske medier, fordi vi vil godt have en masse forskellige medier. Så vi giver en masse penge til DR, 3,5 milliard, TV2-regionerne får 66 millioner, Radio 4 får 100 millioner, Radio Loud får 45 millioner, altså om året, til at lave journalistisk indhold, nyheder, debatprogrammer, kulturstof, som vi danskere kan få gratis. Egentlig pænt mange penge, ikke? Det er 66 millioner til hver TV2-region, hvor det her program jo også bliver sendt. Derudover så giver man det, der hedder mediestøtte til for eksempel alle de her aviser, der ligger her, de får mediestøtte. Og der kan man se, at i 2020, der er det 358 millioner i alt, der bliver givet til 68 medier. Her er lige nogle af dem, vi har valgt ud her. Kristi Dagblad, Dagbladet Information, de får rigtig mange. Og de får 29 millioner og 26 millioner, ikke? Og så Ekstrabladet, BT, Berlingske, Politiken, Jyllandsposten, Børsen, Nordjyske Stiftstidende, de får 17,5 millioner om året. Men stadig et ret lille beløb i forhold til, hvad public service medierne får. Ja. Til gengæld så skal man heller ikke betale moms. Det kan være med til at holde prisen nede på aviserne. Så er der nogen, der har fået støtte til innovation. Altså ja. Ikke til at drive sit medie, men til at etablere sit medie. Og det er jo fordi, at vi også fra politisk hold, politikerne har besluttet, at vi skal putte nogle penge i at udvikle nye medier, så der også kommer alternativer til de gamle traditionelle medier. Nogle af dem, der har fået, det er Koncentrat, det er Mit Medie. Vi fik 3 millioner kroner for 4 år siden, så vi kunne starte op. Vi er faktisk ved at bruge dem, ja. Det var for, at vi skulle lave vores medie og starte det op, fik vi nogle penge. De penge har vi brugt nu. Var det svært at skrive den ansøgning? Hvor meget tid brugte de på det? Det tog lang tid. Det er ikke sådan, at man bare ringer til Kulturstyrelsen, og så sender de nogle penge. Man skal virkelig sige, okay, vi har den her idé til at lave nyheder til skoler, til elever, og vi vil gøre det på den her måde, og vi vil også på et tidspunkt kunne gøre en forretning ud af det, så det kan løbe rundt selv. Alright. Vi kan jo spørge Vera senere, om hendes medie har fået mediestøtte. Præcis. Men først så vil vi også gerne høre jeres holdning jo. Hvad mener I om den her mediestøtteordning? Så nogen som Svend, de kan få støtte til at starte et medie op, og nogle af de store aviser, de får sådan set også noget støtte til at drive deres aviser, så man kan få forskellige synspunkter, forskellige vinkler, forskellige segmenter, forskellige landsdele kan man få dækket på den her måde. Og det ser ud til, at eleverne synes, det faktisk er meget fornuftigt, overvejende flertal. Nogle mener sådan set, at det er spild af skattekroner, og så er der også nogle, der er mere teknokratiske, kan man sige, så det ikke skal gå ind i et overskud. For det er jo rigtigt, der er nogle af de her medier, der har overskud. Okay. Der er jo også forskel på, hvis man ser på et kæmpe land som USA. Der er ikke så meget mediestøtte der, fordi der er så mange mennesker, at de måske kan betale for medierne selv, men Danmark er bare et meget lille land, så det er også svært at have så mange medier, hvis ikke der kommer en eller anden form for støtte fra det offentlige, af tanken i hvert fald. Du har så også researchet lidt på, hvor mange medier, der egentlig findes i Danmark. Og det er ikke så få, når man kigger på de private medier. Vi har de store, få public service medier, men så har vi sindssygt mange private medier i Danmark. Og spørgsmålet er nu, hvilke af disse medietitler findes rent faktisk i virkeligheden? Og man kan svare på flere spørgsmål, og for at det ikke skal være for nemt, så siger vi ikke, hvor mange af de her, der egentlig findes. Men der er ikke mange, der tror på, at Sukkerroenyt findes, og Tidsskrift for Biavl. Til gengæld er der mange, der mener, at det her spildevand, men det korrekte svar er sådan lidt et trikspørgsmål, ikke? Fordi det er, at de findes alle sammen. Og der findes hundredvis af andre helt mærkelige medier, man ikke anede fandtes. Præcis. Og det, der er fælles for de her medier, vi lige nævnte, og blandt andet også Kattens Venner osv., som kommer fra Kattens Værn, det er deres medlemsblad. Det, der er fælles for de medier, det er, at man kalder dem også nichemedier, fordi det er en lille niche af befolkningen, de skal ramme. Det er, når de får støtte, public service støtte, så skal de ramme hele befolkningen. Men de små nichemedier, de kan jo bare ramme en lille gruppe, og de udkommer jo heller ikke så tit som de her aviser, der kommer hver dag. Nu står jeg lige og klikker igennem de her nichemedier, ja. Og havner på et, der hedder Olfi. Ja. Hvad er det for noget? Er det ikke sådan en olfer, man får, hvor man trækker underbukserne op i... Ja. Nej, det er, hvad hedder det, et relativt nyt medie, som er lavet af én person, og det handler om forsvarspolitik og militæret i Danmark blandt andet. Og det, der er ved det, det er, at han har lavet det her nichemedie om forsvaret, og faktisk gjort dels en forretning ud af det, som kan forsørge ham og hans arbejde, men han har også vundet priser, fordi han har afdækket alle mulige skandaler i forsvaret. Så det, one man, one media, det er bare om at komme i gang derude. Lige præcis. Yes. Det driver os videre til dagens tal, ja. Og vi er jo gået over til, at I skal gætte dagens tal, i stedet for, at vi serverer dagens tal for jer. Ja. Og i år, ja, dag så handler det om, fordi nu har vi haft det her med de trykte medier, hvornår I tror, at antallet af avislæsere, der læser på tryk, oversteg
Antallet af aviserlæsere, der læser aviser på nettet, oversteg antallet af avislæsere, der læser på tryk. Altså hvornår de digitale aviser, og det er ikke DR, men det er avisernes egne sites, hvornår de ligesom tippede, at der var flest digitale. Og 2011 ser ud til at føre, og det var også, hvad jeg ville have gættet på, indtil Svend fortalte mig noget andet. Det havde de nemlig researchet på koncentrat, og fandt ud af, at det var faktisk først i 2018, at den tippede. Og det er ret vildt. Det siger noget om, hvor stor magt papiraviserne stadig har. I hvert fald blandt den ældre del af befolkningen, fordi hvis vi kigger på sådan en her, den koster altså 40 kroner, hvis man går ned og kører den kiosken. Det er jo noget billigere, hvis man abonnerer på den heldigvis og får den ind af brevsprækken hver dag. Hvornår læste du sidste tryk medie? Og det er altså antal, det her, det er ikke procent. Vi kan se, at to af jer har læst avisen i morges, eller et andet tryk medie. Fire, der kommer lidt op af nu. Sidste år eller tidligere, sidste måned. Det er ikke overvældende mange, der har læst trykte medier, og det her er jo ikke kun aviser, det er alle trykte medier. Svend, vi bevæger os videre i programmet hen mod dagens gæst. Ja. Og det er dig, der har fået lov til at vælge dagens gæst. Ja. Vera, er du med os? Ja, det er jeg. Du kan høre os. Hej. Vi har lige lavet en lille spørgeskemaundersøgelse med eleverne, der sidder derude og kigger med. Og det viser sig, at der er faktisk nogen, der bruger trykte medier. Men hvis de skulle bruge sig, som du er chefredaktør på, hvilke medie vil de så, hvilken platform skulle de så finde jer på? Undskyld, prøv at sige det igen. Hvilken platform finder man det medie, som du er chefredaktør på, Sign? Det gør man på nettet. Det gør man på nettet. Alright. Kunne du forestille dig, at I var andre steder end på nettet? Ja, helt sikkert. Altså, vi snakker ofte om, hvordan det kunne være at have en trykt udgave, men der er også mange af de ting, vi laver, som kun kan ses på nettet. Altså blandt andet med podcast og videoer. Okay, hvad er Sign egentlig for et medie? Sign, det er, det er et webmagasin, og det er lavet kun af unge mellem 15 og 25, og det er så også unge, der sådan er vores målgruppe. Vi laver indhold i form af lyd og tekster og visuelle og videoindlæg, og så udgiver vi også radio alle hverdage. Er det sådan, at man godt må være med som 14-årig, og bliver man sparket ud som 26-årig, eller hvordan har I sat det der 15-25? Altså, i redaktionen, tænker du? Ja, fordi du sagde, at det var et medie for 15-25-årige, men er det også, hvis man vil være med, at det gælder 15-25? Altså, man kan være medlem af Sign, uanset hvor gammel man er. Og man kan selvfølgelig læse det i alle aldre. Så. Okay. Får I mediestøtte, og har I prøvet at få mediestøtte? Ligesom Svend her fik udviklingsstøtte til at lave koncentrat. Vi søgte mediestøtte helt i starten, men vi blev så afvist, eller vi fik det ikke, fordi at Sign ikke laver nyheder. Men nu har vi så arbejdet videre for at prøve at se, om vi kan få det igen, eller om vi kan få det her til sommer. Så det krydser vi bare fingre for, men nej, vi har ikke fået nogen penge fra mediestøtte. Altså, hvordan klarer I jer økonomisk? Vi har været fondsdrevet indtil nu. Og det er jo sådan noget med, at man søger forskellige fonde. Vi har blandt andet lige fået nogle penge fra Roskilde Festival og Tuborgfondets akutpulje. Men det er sådan meget projektorienteret, og vi kunne egentlig godt tænke os, altså det er svært med fonde i forhold til sådan den daglige drift. Og det er også meget usikkert, så det ene øjeblik, så har man penge, og det andet øjeblik, så har man ikke. Så vi kunne godt tænke os en mere bæredygtig økonomisk løsning i forhold til sådan måske at få medlemmer nok til, at vi kan drive os selv. Hvorfor opstod Sign, hvis du skulle kigge tilbage? Jeg var jo ikke med til at starte Sign i sin tid. Jeg kom med i sommer. Okay, men du kender måske lidt til historien. Jo, jeg kender historien, og kan jo selv relatere meget til den. Men Sign opstod, fordi der var en lille gruppe af unge, der synes, at de manglede et medie, der sådan, hvad siger man, de kunne relatere sig til, som var mere end bare perfekte avocadomadder eller sportsrutiner og sådan noget, men måske sådan mere indholdsrigt medie til unge, og på den måde så skulle det også være lavet af unge, sådan at det samtidig også kunne være et talerør for unge. Alright. Vores elever, der sidder og lytter med nu, eller ser med, der er 60%, der egentlig synes, der er rigeligt med medier i forvejen, og så er der 40%, der enten er til eller altid savner et medie, der relaterer til dem. Mm.
Men nu siger du avocadomad og sådan noget. Det skriver I ikke om? Eller podcaster om? Altså, nej. Det synes jeg egentlig ikke rigtigt, vi gør. Jeg tror, vi prøver at arbejde lidt mere med de sådan mere personlige og sårbare fortællinger. Ja, det er sådan det, der er vigtigt for os, at det kommer fra hjertet. Så har vi spurgt dig på forhånd om nogle medier, du er inspireret af. Og et af dem, det er Vice. Ja. Fortæl bare helt kort om hvorfor du bliver inspireret af Vice. Jeg synes, Vice er rigtig spændende, fordi at det er, jeg tror, at det er jo nok startet som sådan et lidt lille niche-medie fra Canada, men det er så blevet helt vildt stort, og vi har også haft noget, der hedder Vice Danmark engang, og det har vi så desværre ikke længere. Men det er sådan i virkelig mange lande, og så er det bare med til at give nogle rigtig fede portrætter af forskellige unge, og fortæller, altså det giver en masse, de snakker om alt fra politik til musik og film og sådan noget, og laver en hel masse forskellige ting, og det er også noget af det, vi arbejder rigtig meget med på Sign, det her med, at medier skal kunne mere end bare give nogle tekster, det skal være et sted, hvor der også er plads til lyd og visuel indlæg og så videre, men at det ligesom bliver et samlingspunkt for det hele. Vi kan se, at der er ikke ret mange af vores elever, der kender det. Hvor vil du følge det, hvis du skulle starte med at følge Vice, for at finde ud af, om det var noget for dig? Altså, jeg følger det for eksempel på min Instagram, og så kan man, ja, så kan man se sådan lidt nogle highlights fra nogle af de artikler, der udgiver. Er det et betalt medie? Skal man betale for at komme ind på det? Nej. Alright. Men det her med, at man kan komme med i en redaktion og skrive eller podcaste eller gøre noget, der har vi spurgt vores elever, hvad ville, hvis de skulle bidrage med noget, hvad skulle de så bidrage med? Og er det sådan, at man kan bidrage med hvad som helst, bare man har lyst til at deltage på jeres redaktion? Altså, vi går meget op i, at der er stor diversitet i det, vi udgiver. Så dem, vi får med i redaktionen, det er ofte med sådan et blik på, om det er nogen, der måske minder om dem, vi allerede har i forvejen. Fordi vi vil rigtig gerne lave noget, der kan være relevant for så mange forskellige unge som muligt. Så man kan godt komme og bidrage på Sign, hvis man ikke nødvendigvis er super god til at skrive, men hvis man er god til at tegne og illustrere, eller vil lave noget lyd for eksempel? Ja, sagtens. Altså, de jo, redaktionen er delt op i de her forskellige grupper, så man kan være med i filmholdet, og man kan være med i tekstgruppen og sådan noget. Og så arbejder man egentlig primært med det, men der er selvfølgelig mulighed for at skrive en tekst, selvom at man normalt er i filmgruppen. Okay. Alright, jeg kom lige til at springe lidt i vores spørgeguide her, fordi der var byttet lidt om på tingene inde i mit hoved. Og hvad det hedder, fordi vi bad faktisk om at tage to eksempler på medier, du fulgte og som du er inspireret af med. Og det andet, det er Rookie. Kan du lige kort fortælle, hvad Rookie er for noget? Rookie Mac, det lærte jeg først at kende, da jeg mødte den tidligere chefredaktør her på Sign. Og det er et medie, som Sign er meget inspireret af, og det blev startet op af en amerikansk pige, da hun var 15 år gammel. Okay. Og det var sådan primært sådan omkring feministiske, hvad siger man, undren eller feministiske statements og så videre. Den er sådan set ikke længere aktiv. De havde ikke mulighed for at få den til at køre rundt, men der er stadigvæk et arkiv, som jeg synes er rigtig fint at kigge ind på. Og Rookie Mac har været rigtig gode til at skabe det her fællesskab for deres læsere. Altså sådan, at man mødtes ligesom på nettet, og selvom man ikke gik i skole sammen, eller selvom man måske ikke vidste, hvad hinanden lavede til hverdag, så havde man ligesom det her webfællesskab for unge. Okay. Og det er også meget vigtigt i den her sammenhæng at snakke om, at det handler rigtig meget om, at selvom at man er ung, og selvom man måske ikke er professionel eller uddannet journalist, så har man stadigvæk nogle vigtige ting at sige, og det skal der også være plads til i mediebilledet. Alright, og der var ikke ret mange, der kendte Rookie, så der var også en ny anbefaling her i dag. Jeg kendte det faktisk heller ikke, før jeg blev introduceret for det, men det ser mega spændende ud. Heller ikke her. Lige straks skal vi høre et lydklip fra Sign, og det handler om det her med at ramme muren. Og vi kan se, at der er lidt blandet, hvad hedder det,
tilbagemeldinger fra eleverne om, om de kender den følelse af at ramme muren, eller om det sker ofte for dem, eller ej. Og nogen fanger faktisk ikke helt udtrykket. Men kan du sige, hvad det er, vi skal høre en lydstump af her? Ja, altså vi skal høre en lydstump fra en serie, der har været på Sign, en podcastserie af Anton og Balthasar, som gennem musik fortæller forskellige sådan, personlige historier. Ja. Okay, lad os høre et klip. Ja. Hej og velkommen til Soundtracket til dit liv. Jeg hedder Anton og sidder som altid sammen med Balthasar. I hver afsnit finder vi med hjælp fra en gæst det perfekte soundtrack til en bestemt situation i dit liv. I dag sidder vi her med Christoffer. Han er 21, bor i kollektiv i Indre By og er sangskriver, sanger og guitarist i bandet Søn. Hej. Og vi spiller til Sign fødselsdag på lørdag. Det gør I nemlig. Yep. Det er lørdag den 22. September i Teglværket i Sydhavn i København. I dag skal vi finde soundtracket til Når du rammer muren. Og måske føles dit liv lidt mere som en film, hvis vi hjælper dem med at sætte musik til. Okay, hvorfor har du valgt det her klip? Hvad fortæller det os? Jeg har valgt det her klip, fordi at jeg synes, at eller jeg blev spurgt om, hvad jeg synes kun kunne blive udgivet på Sign. Og jeg synes, at noget af det, der er meget særligt ved Sign, det er, at der er plads til, at helt almindelige unge, altså både drenge og piger og med alle mulige forskellige baggrunde, ligesom kan dele historier og fortællinger, som hjælper med at få andre unge til at føle sig lidt mere normale, eller føle, at de kan genkende sig i det. Og jeg synes for eksempel selv, at det er sjældent, at jeg hører drenge fortælle sådan nogle mere personlige beretninger. Men det synes jeg, der er god plads til på Sign, og det giver egentlig mig helt vildt meget at kunne følge lidt med i det. Så det er ikke fordi Christoffer kommer fra Nørrebro, eller bor på Nørrebro i et kollektiv, fordi det er der måske ikke så mange, der gør. Det kunne i virkeligheden også være en landbrugselev, der går på en skole i Aulum, og som fortæller en personlig historie. Ja, det tænker jeg. Altså, det er jo også meget det her med, at det måske, altså det er meget gennem musikken, og det tænker jeg, det er også lidt en fællesnævner for rigtig mange unge, ligesom at udtrykke sine følelser gennem musik, eller lytte til musik, for ligesom at forstå sig selv lidt bedre. Og det synes jeg bare er virkelig fint, at det ligesom kan være sådan et soundtrack til nogle af de følelser, man har. Og det er sådan, podcasten er bygget op. Ja. Det næste eksempel på en Sign-historie, du har taget med, det handler om sabbatår. Og vi har lige spurgt eleverne, hvad de egentlig mener om sabbatår. Er det et stort emne for jer, hvad der sker efter ungdomsuddannelsen eller efter folkeskolen? Ja, det er det helt sikkert. Altså, det er for mange en tid, hvor man føler sig lidt rodløs, eller hvor man kommer lidt i identitetskrise osv., så det er der mange, der synes er sådan et ekstra tidspunkt, de ligesom har brug for at skrive om. Altså, der er mange, der er sådan, ja, det er en tid, hvor man lærer helt vildt meget om sig selv og om den verden, man lever i. Så det er også et rigtig spændende emne at snakke om. Man kan også se på vores undersøgelse her, at der er sådan en tendens til, at det var der en del elever, der godt kunne tænke sig at prøve på et tidspunkt. Og der er, hvad det hedder, ikke så mange, der synes, det er spild af tid i hvert fald, af dem, nej, der er med i dag. Svend, har I nogensinde skrevet om sabbatår? Nej, vi har skrevet lidt om det store pres, der er på unge til, at de skal lynhurtigt igennem uddannelsessystemet, fordi det er jo det modsatte af et sabbatår, hvor man tager et år ud og laver noget helt andet end måske at uddanne sig i uddannelsessystemet. Så der er jo en diskussion med, at unge kan have lov, skal have lyst til måske selv at tage et sabbatår, og samfundet vil godt have, at de bare lynhurtigt går igennem uddannelsessystemet. Nu, den her historie, den handler faktisk om sabbatår efter 9. Og ikke bare efter ungdomsuddannelsen. Er Astrid, der, som har skrevet den, hvad kan du fortælle om hende og hendes baggrund og den artikel, hun har lavet? For det er en artikel, det her, er det ikke korrekt opfattet? Jo, altså den er faktisk udgivet før min tid på Sign. Ja.
Og jeg har heller ikke lige noget at arbejde sammen med Astrid. Okay. Men jeg har valgt den, fordi at jeg synes, det var uden tvivl en artikel, jeg ikke selv havde læst andre steder. Og det er også det, den handler lidt om, det her med, at hun havde så meget tvivl, og hun havde så mange ubesvarede spørgsmål, dengang hun gik i 9. og gerne ville have det, hun kalder et Astrid år, til at fordybe sig i det, hun gerne ville, inden hun skulle starte på en ungdomsuddannelse. Og det synes jeg bare er virkelig fedt, at så kan man selv skrive den fortælling og give den videre til andre, der måske står i samme situation eller har nogle af de samme overvejelser. Det kunne jeg faktisk godt forestille mig, at det gav noget at læse en artikel i forhold til, hvis jeg nu kom på mit mediekoncentrat og skrev om en, der holder en pause efter et sabbatår efter 9. klasse. Det er federe at få folk til selv at komme og skrive deres tanker om det. Det kan i hvert fald noget andet også. Men hvad vil forskellen på Astrids artikel her og et blogindlæg, som hun også selv kunne have lavet, eller som en anden blogger kunne have lavet? Hvad vil du sige forskellen var, hvis der er en forskel? Altså først og fremmest, så er det jo kurateret indhold, vi laver, selvom at alle er unge i redaktionen. Så vi går egentlig meget op i, at alle, der skriver, de laver ligesom et første udkast, og så får de nogle rettelser fra en tekstredaktør, eller hvad det nu er, de laver. Og at man ligesom arbejder det igennem sammen, indtil man synes, at man har nået det bedste resultat. Og så tror jeg også, at blogindlæg ofte er meget sådan omkring personligheden. Altså den person, der vælger at have en blog, og hvad de måske ellers går og laver. Men det er, og så, hvad kan man sige, sign er jo ligesom også en samling af mange forskellige unges portrætter, eller sådan nuancerede billeder af, hvad det vil sige at være ung. Og det tror jeg også giver helt meget, at det ligesom ikke kun er bundet op på én, men at man måske kan genkende lidt fra nogle forskellige personer, ja. Vil det være forkert at sige, at Astrid, hun bliver en slags case på det her, og fordi man følger hende ikke, fordi det er Astrid, altså det er ikke derfor, man læser den, men det er fordi, det er eksemplet, det hun gør, der er noget særligt. Ja, det synes jeg helt sikkert. Ja. Alright, så har du også en her, der hedder Perfekt umulig tid, som Anneli Søgaard Højer har skrevet og tegnet, først og fremmest. Hvad er det, ja. Hvad er det for noget? Annelies tegneserie, det er simpelthen noget af mit yndlings at få udgivet på sign. Jeg synes, altså sådan noget som at snakke om tid, det er sådan et lidt sådan eksistentielt spørgsmål, og det er måske noget, man har sådan svært ved at sætte ord eller begreber på. Altså det her med, at nogle gange så kan tiden gå ufattelig hurtigt, og der er jo sikkert for eksempel også mange, der oplever her i coronatiden, at det ene øjeblik, så føler man, at tiden den flyver, og det andet øjeblik, så føles det, som om den står helt stille. Og jeg synes, hun har sådan nogle figurer eller nogle karakterer, hun bruger til at komme med forskellige historier og fortællinger og sådan noget, og prøver at ligesom illustrere de følelser, hun har. Og de har bare en god humor og en god, sådan, jeg kan sagtens genkende mange af mine egne tanker i dem. Så også det her med, at der er jo nogen, der har det bedst med at udtrykke sig på skrift, men der er også bare nogen, der udtrykker sig allerbedst visuelt. Og det synes jeg er virkelig spændende at følge med i. Har I nogle tal for, hvad bliver fulgt mest, eller hvad bliver læst, eller set, eller hørt mest? Nu har du nævnt en podcast, og der er sådan en personlig artikel, og så er der en tegning. Hvad har fat i flest brugere hos jer af de formater? Der er nok flest, der har... Ja, det er nok, tekst er nok det mest populære. Det er ikke sådan helt tydeligt med statistikkerne. Altså, vi kan se fra dag til dag, hvor mange der er inde at se, men der kan jo være mange faktorer, der spiller ind. Også hvad det er, det handler om osv. Men det jeg tror, fordi at det er lidt nemmere at sætte sig ned med sin telefon og lige læse en tekst, måske. Det sådan virker lidt mere tilgængeligt, måske, end at skulle til at se en video på 3 minutter. Det er i hvert fald min forestilling. Men vi udgiver også primært tekster. Det er nemt eller i hvert fald mest tekster. Ja. Det er nemt at finde og følge Sign, hvis man lige kan huske, hvordan det staves, S-E-I-N. Og hvis man vil være med i redaktionen og har idéer, hvad gør man så? Så skal man bare skrive ind til os. Altså inde på vores hjemmeside, der har vi forskellige funktioner. Vi har blandt andet sendt et bidrag, hvor man kan sende bare en enkelt tekst, hvis man er nysgerrig på at få den udgivet, eller et ekstra en enkelt podcast, hvis man har prøvet at lege lidt med det. Men vi har også forskellige grupper, man kan ansøge til.
Okay. Og det kan man også se inde på hjemmesiden. Tusind tak, Vera, fordi du vil være med i det her interview og fortælle lidt om, hvad Sign er for et medie. Altså et lille medie, men et eksempel på, at alle kan få lov til at lave medier, og at hvis man går sammen, så kan man få kvaliteten til at blive bedre. Nu er der bare tilbage at sige god weekend. Vi skal lige se, der er ikke rigtig nogen, der skal lave surdej eller ordne hus i haven. Og der er en enkelt, der skal lave sit helt eget medie, og en enkelt, der laver fanvideo om Sofa News. Fedt. Og resten, det gætter vi ikke. Svend, jeg tror, det er på tide, du ringer ud. Tak for i dag. Rigtig god weekend.